Christian Andersen, født den 2. april 1805 i Odense, var en dansk digter og forfatter, der er verdensberømt for sine eventyr. Han har skrevet 156 eventyr på 40 år. H.C. Andersen kunne ikke lide at gå i skole, og var heller ikke god til det. Han kunne ikke læse, men han elskede at lære om historie. Han kunne genfortælle alle historier, han fik fortalt. Som 14-årig drog Hans Christian afsted mod København og blev skuespiller på Det Kongelige Teater. Efter at have skuespilkarriere kunne han godt lide at se skuespil på Odense Teater og så selv spille rollerne derhjemme. Allerede her var Hans Christian i gang med at skrive bønneskrifter til de daværende forfattere rundt i Danmark. Hans Christian begyndte selv at skrive skuespil, og hans første skuespil hed Alf Sol. Det var her, han fik sin debut. Ikke en populær debut, men berømt blev den. Alf Sol blev nemlig anset som uegnet adfærd på scenen, men direktøren for teateret anså Hans Christian som en dreng med skjulte talenter. På den danske litterære scene blev han banebryder som romanforfatter, fordi han var den første, der skrev samtidsromaner. Han er blevet rigtig kendt ude i verden for sine eventyr, og han er stadig en rigtig stor del af det danske samfund. Der står også en statue af ham i Kongens Have som minde for ham. H.C. Andersen ledede romantikken og døde den 14. august 1875.